lige have betaget af mig selv. Det bliver jeg nogle gange. Men jeg vil bare sige til jer, at der er kommet ny fucking rumrock. Rumrock 2. Jeg har prøvet at presse den der 40 gange nu, eller sådan noget. Eller 4 gange, eller sådan noget. Jeg tror, det er meningen, den skal være der nu. Men i hvert fald, lige meget hvor fed du er, kan du altid blive federe. Lige meget hvor grim du er, kan du altid blive grimmere. Lige meget hvor klog du er, kan du altid blive klogere. Og så videre. Og det er derfor, at jeg har lavet Rumrock 2. Fordi lige meget, hvor meget rumrock jeg laver, så kan jeg åbenbart stadig godt lave mere. Så jeg har 8 nye rumrock-numre til jer fra mig. Fra mit hjerte og mit sind til dit sind og dit hjerte. Og det handler meget om rumting. Det er sådan den overordnede tematik. Men det handler også om mange andre ting. Og noget af det er allegorier og metaforer for virkeligheden, eller mere jordnære aspekter af vores eksistens end rumshit, selvom vi alle sammen bor i rummet, og det ved I også godt. Mere kan jeg desværre ikke sige på nuværende tidspunkt, men jeg synes, vi skal gå ind på Who Knows Flows på soundcloud.com og høre Lord Rum, Umur Rumrock 2. Og jeg synes, vi skal gøre det i hyperfart. Eller hvad det er, det bruger i stjernekrigsfilmene og de andre film, hvor det flyver meget hurtigt ind på Lord Rum og høre Rumrock 2. Og så må du have en super god fornøjelse med det. Og vide, at jeg elsker dig, for hvis du elsker det, og hvis du ikke elsker det, så er du sikkert også okay stadig. Space out.